Så har jeg ikke været der i lang tid. Det er virkelig ret godt i dag.
pass like a tight hole. Never back down to a what? Never pass like a tight hole. Never give up. Oh, you're not gonna beat again. Er det hårdt her? Jeg er det tror jeg, som skal. Nej, altså min... Jeg folder op. Det skal du ikke. Nej! Hvad tænker du på, Mille? Kom videre! Não, dessa parte, sim, vai ter.